Jeg har modtaget en e-mail fra Peter Claus fra Thisted af om kitebooking. Det synes jeg lyder spændende, så det vil jeg tage ud og undersøge nærmere. Hej, jeg sidder her med Claus, som kører kitebuggy. Claus, hvor lang tid har du kørt? Jeg har kørt i godt 3 år. Det er 3. sæson, jeg er i gang med. Hvordan kom du i gang? Jeg har købt mig nogle de der almindelige to-lins-drage, man ser på stranden med de der trekantede. Og så jeg en, der havde en stor drag, så blev trukket lidt hen ad stranden og tænkte, det kunne være sjovt at prøve det der. Så Jamen, jeg vil bare sige tak til dig, Claus. Ja, velkommen. Her ses Randy på 21. Randy har kørt kitebooking siden han var 10 og betragtes som en af de dygtige i Danmark. I 1822 lykkedes det George Peacock at trække en vogn afsted med 20 km i timen, hvilken på daværende tidspunkt var ganske hurtig. Endvidere var disse kite styrbare, hvilken kan ses som det første dokumenterede eksempel på kitebooking. I 1903 krydsede Samuel Franklin Cody den engelske kanal i en båd trukket af drager, og udviklingen fortsatte, og gennem 1900-tallet med designet af den tolinede Dunn-drage, og endelig i 1988, da brødrene Joe, Jim og Dave Hattrick udviklede den firelinede drage. I 1990 udbød Peter Lind som den første en kommerciel tilgængelig kitebuggy, hvorefter udbredelsen af sporten tog fart. Buggyen er nu tilgængelig i mange forskellige designs, og såvel 3-hjulet som 4-hjulet. Men fælles for dem alle er dog, at det er forholdsvis lette køretøjer, der styres med fødderne og genererer fart gennem trækket fra en styrbar drage. Peter, hvor lang tid har du kørt buggy?
Det er tredje sæson. Tre år. Hvad er det, du synes, der er så fedt ved sportsgrinden? Jeg fandt ud af det på en strand med en enkelt boogie, eller en enkelt drag over det, hvor jeg fandt ud af, at det kunne rive mig væk. Så adrenalin og suset. Hej, jeg sidder her med Gustav Nissen Søge, som er formand for Dansk Parakart Klub. Ja, og Dansk Parakart Klub, det er en forening, der har eksisteret siden 1997, der blev vi oprettet. Vi startede egentlig et par år tidligere, og selve sporten, den startede i New Zealand nogle år tidligere, og så rykkede den op igennem Europa. Men siden 97, der har vi kørt løb. Vi har kørt DM-løb, afholdt det hver evig eneste år. Og det gør vi selvfølgelig også fortsat. Og det foregår som regel sådan, at vi kører fem løbsdage med fem heat hver dag. Og så kører vi så en Danmarksmester der. Hvis man godt kunne tænke sig at komme ud og køre, hvad skal der så til, for at man ligesom kan komme i gang? Altså, det man kan gøre, det er, at man kan gå ind på vores hjemmeside, parakart.dk. Og så komme ind på forum eller læse, hvad vi skriver på hjemmesiden. Vi holder nogle kom og prøv dage, og så kan man melde sig til en af de dage. Men hvis det er, som faktisk de fleste de egentlig gør, de går egentlig bare selv ud og køber udstyret med det samme. Og så prøver de egentlig at gå i gang. Nogle med meget held, og nogle med mindre held. Og så tager det lidt ekstra tid. Men hvis det er, man selv går ud og køber det, så tag og møde op på stranden, hvor alle vi andre vi er. Ikke? Fordi så kan du få tipsene, så er du fri for at lave alle begynderfejlene og det ene eller andet. Og hvis man selv, okay, det her det kunne jeg egentlig rigtig godt tænke mig, det ser sgu egentlig godt ud. Man kan komme i gang for 3-4.000, så er man i gang med noget brugt udstyr, og du kan komme af med det igen for stort set samme pris også. Og så jo mere man så har prøvet det, jamen, så vil man gerne have lidt bedre udstyr, men sådan er det jo. Hvor kan man køre på sådan en bukke hen? Altså i bund og grund, så kan vi køre over hele landet. På Rømø, der har vi et afgrænset område på cirka 1,5 gange 2,5 kilometer. Og det er vores område, og der skal vi holde os indenfor. Og det er et rigtig, rigtig godt område. Der er tilsvarende steder på Fanø, og også ved Vejers og Børsmose og mange af de andre strande, hele vejen op langs vestkysten, der er der områder, som det er der, hvor dragefolkene de skal holde til. Men Rømø, det er helt klart det bedste område. Ingen tvivl om det. Men der er områder i hele landet, hvor vi kan køre. Der er sågar nogen, der kører under Lillebæltsbroen. Ikke i vandet, vel, men de andre steder, der er der også nogen, der kører. Der er lige et sikkerhedsaspekt i det, og det er, du skal bruge hjelm. Og det er meget, meget, meget vigtigt, fordi en ting er, at du kan falde og slå dig, men en anden ting det er, at linerne, hvis de kommer i kluder og det ene eller andet, og så de ryger under et øre, så kan det altså gå galt, og derfor er den her hjelm altså meget, meget, meget vigtig. Så det er egentlig det. Men som sagt, hele landet kan man køre. Ja. Du sagde, det område, I havde over på Rømø, for eksempel. Er det noget, man skal leje sig ind på, eller er det gratis, eller hvordan fungerer det? Det er sådan, at den danske landsforening, sammen med den tyske forening, at vi betaler et beløb hver evig eneste år til Naturstyrelsen, mener jeg, det er, og vi betaler til dem. Så for alle, ja, det er gratis, men vi ser selvfølgelig helst gerne, at folk også bliver medlem ved os, og for at støtte, og sådan, at vi stadigvæk kan beholde det område derover. Nu er det med en drage. Skal det blæse meget, før man kan komme ud og køre? Eller? Altså 2 sekundmeter. Det er fint.
så skal du bare have en stor drage op. Ja. Kan det blæse for meget, for eksempel? Ja, det kan det. Altså, når vi nærmer os 15, nej, ikke 15, det kan vi også sagtens køre i. Men 20 sekundmeter, så er det de rigtig hårde derude at køre. Men det er de færreste alligevel, fordi så sker der rigtig mange ting, som man ikke selv har styr på. Du siger, du er med fra starten af. Hvad er det ved den sportsgren her, der gør, at du stadigvæk dyrker den? Altså, selvfølgelig er det jo selve sporten. Altså, det er fantastisk at være på stranden en hel dag. Opleve farten og spændingen og ja, vind i hårdt, simpelthen. Og er rigtig godt træt, når man kommer hjem. Ikke? Det er et bad og så en sofa. Så er den dag færdig. Men især sammenholdet, det kammeratskab, man får over på stranden med alle de andre buggykører, det er helt, helt, helt fantastisk. Det er sådan, når vi kommer derover, og vi ser en anden dansker, der holder på stranden med udstyr, vi skynder os at køre derhen, og ja, så har vi det til fælles hele dagen. Ikke? Og det er en stor del af det også, det vil jeg sige, ja. Jamen, jeg vil bare gerne sige tak, fordi du gad at komme og fortælle lidt om kitebuggy. Det var så lidt, og god vind. Tak skal du have. Yeah.